Men hvordan overlevede du? Det skal jeg fortælle dig. Der lå jeg så, og pludselig kom der en mand. Hej du, vad lavar du der? Hallå, jag talar till dig. Manden blev ved med at tale, men jeg svarede ikke. Hallå din skank. Er du der? Efter noget tid, sparkede han mig hårdt. Au, sagde jeg. Efter noget tid tog jeg min cykel og fløj væk. Jeg fløj over hver skov og hver by. Og her står jeg så nu. Nå Grimme, skal vi prøve at slås igen, så lad os da skank. Kom så skank Gyanki. Okay. Her skank Gyanki. Nu skal du dø. Nej. Jeg har vundet, og nu tror jeg, og jeg vil synge en sang. Jeg har endelig vundet en kamp. En ninja-kamp. Han fik slag, og ja han fik. Hej mor, jeg er hjemme. Hallo mor, er du her? Mor, er du der? Hov, hvad er det? Cykel Ninja del 4.